Jeg hedder Jeanette. Jeg kommer fra Danmark, og før jeg flyttede til Toulouse, boede jeg i København. Jeg har boet i Toulouse i 5 år, og til dagligt der arbejder jeg som konsulent for danske bygge- og ejendomsvirksomheder. Da vi skulle flytte fra Danmark, var det et nemt valg for os at tage til Toulouse, da min kæreste er født og opvokset her. Desuden så er Toulouse en by af en størrelse, hvor jeg fortsat kan hoppe på cyklen og cykle hvorhen jeg vil. Samtidig er placeringen helt genial, når du vil lave ting uden for byen. 2 timer fra Pyrenæerne, 2 timer fra Middelhavet. Jeg tænkte, at Toulouse var en varm, larmende, travl storby med masser af mennesker. Det mest overraskende for mig var, hvor frodigt og grønt der er. Hvor mange små afkroge der er, hvor du kan sidde i ro og mag og nyde byen. Men også det store internationale fællesskab, der er her for expats. Og den franske høflighed, som har været fantastisk. Jeg er blevet imødekommet virkelig godt her. Det er at hoppe på cyklen og nyde hele byen fra cyklen af. Og spise på alle de lokale restauranter og gå på markederne og bare nyde alle seværdighederne fra cyklen. Jamen, for at summe Toulouse op i enkelte ord, så er det stor, men lokal. Jamen, jeg følte mig som ægte toulousienne, da jeg fik mit barn og skulle indgå mere i den franske dagligdag med institutioner og børnelæger og hobbies. Og det var der, jeg mærkede, at jeg rodfæstede mig her i Toulouse. Med den direkte flylinje fra København til Toulouse er der ingen undskyldning for ikke at komme hertil og opleve den sydfranske kultur.